da vi snakkede i, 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 telefon, så nævnte du, at du havde haft nogle, nogle lærere, øh, nogle udmærkede lærere, øh, da du selv studerede. Hvad har du haft af, af andre forbilleder, øh, som har drevet dig, som har, gjort at, at, som har styrket din motivation inden for det her felt? Ja, jeg har jo... Men jeg tror, jeg tror mange gode lærere, altså. Altså på universitetet der, for eksempel, altså. Øh, nogle øh, nogle øh, flinke folk der, der, øh, der var nogle dygtige matematikprofessorer, øh, og, øh, og, og, og der var også øh, Knud Hansen, som er fra mit eget felt, højenergifysikken, og, og, og som var en af de første lærere, jeg mødte, der underviste os i relativitetsteori, men det var nu mere for at for han han var et meget godt menneske der der også blev direktør for for instituttet i en overgang og og som ja som støttede studenterne og jeg har jo altså også haft en min min hovedvejleder var Sirokoba øh, øh, som var Japaner så jeg er i virkeligheden i et vist omfang opdraget japansk øh, og, og der var mange også unge mennesker der i blandt lærerstaben der øh, der, der var meget Går uddannet mig, så der har været mange, mange dygtige og, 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 og venlige mennesker, der har uddannet mig og inspireret mig på Niels Bohr Instituttet. Og hvad med sådan de store forskere, de gamle forskere? Nå ja, nu er jo på selve Niels Bohr Instituttet, der er jo nok ånden af Niels Bohr meget vigtig, så på den måde har vi jo haft Niels Bohrs ånd, Øh, øh, svævende over os og, og, og det hænger måske også Altså der har været En, en, en meget god ånd af ikke Altså med samarbejde og diskussioner og og, og, øh, og og delen af idéer Og så videre Har været meget vigtig I, i instituttets øh, øh, Liv Så der er en Sporsånden meget vigtig og Så det har spillet en stor rolle men ellers har jeg jo også, som jeg fortalte, jeg har jeg læste Einstein som en af de relativt første, og så i virkeligheden måske er nogle af de aller Første, det var måske at læse Bergsø, som senere var så venlig <laughs> familien efter sin død, at jeg fik en Bergsø-pris.